Hej, jeg vil vise interaktionsdesignet for fasen prototype 2 i Double Diamond-modellen, hvor at vores overordnede problem er søvnmangel blandt unge, hvortil at vi ved hjælp af en disk research har fundet konsekvenser i form af træthed, stress, negativ effekt på indlæringsevnen og på lang sigt udvikling af sygdomme. Til det kan årsager være sene sengetider, højt koffeinindtag og udsættelse for blue light. Og ud fra det og vores persona har jeg formuleret en problembeskrivelse, der hedder: det er et problem for Peter, at han ikke får nok søvn/kvalitetssøvn og bliver nødt til at drikke energidrik for at holde sig vågen. Det er et problem, fordi han ikke får den anbefalede mængde søvn, hvilket kan på både kort og lang sigt skabe store udfordringer for Peters fysiske og psykiske helbred. Problemet opstår, fordi Peter spiller computer til sent ud på natten og drikker for meget energidrik og dermed i høj grad udsat for blue light samt et højt indtag af koffein, som har en negativ indvirkning på kvaliteten af hans søvn. Og til det problem er min løsning en app, som sørger for, at man får en optimal søvn ved at notifikere brugeren omkring sengetider, stop indtagelsen af koffein og slukke skærme inden sengetid. Og derudover så vil i min app også trackes mængde af søvn og søvnkvalitet, samt lave brugerdefinerede mål, som altså kan opnås, hvilket skaber motivation. Og hvis så kigger i Marvel-appen, har jeg så min prototype 2, hvor hvis jeg trykker der, her ser vi så først 4 ikoner hernede i bunden, som egentlig sådan lidt vores hovedmenu. Og nu er den inde under den kategori, der hedder søvn, hvor man så kan se sengetid og det tidspunkt, hvor at man skal stå op. Hvis jeg så trykker på journal her, så kommer jeg ind på en journal, hvor man kan se kvaliteten af Peters søvn, hvor man så kan se alle ugens dage. Her, hvor der så er forskellige. Hvis vi så kigger ind under statistik, så kan vi se her den mængde af søvn, som Peter har fået for hver dag. Så kan han både se for dagene, og så kan man trykke herop, så kan du se for hvilke uger man så har sovet bedst, og for måneder. Og til sidst hernede i hovedmenuen har vi ikonet profil, hvor man altså kan se Peters profil og hans målsætninger, hvor han så har målsætninger om at gå tidligt i seng, og så skal han have 8 timer søvn, og skal det være en høj kvalitet af søvn. Og det kan man så ændre, hvis man trykker på det tandhjul heroppe i toppen. Så kan man se, så kan han ændre på hans personlige data og hans målsætninger. Og så kan han slå notifikationer til og fra, og så kan han sætte smartwatch til. Og det var sådan set det for min prototype 2.